Hej sammen. Ja. I dag. Nej, altså faktisk. Ja. Nu har jeg lige en par videoer ude i dag. Men det er bare min lillebror, der er vildt med sådan en fantom videoer. Så jeg vil bare sige, at det var meget dejligt, hvis I abonnerer. Og liker. Og gør alt det der, som alle andre gør nu til dags. Ja. Jeg nyser, please. I får lige et minut til at gøre det. I dag skal vi lære, hvordan man spiller fodbold. Og selvom jeg heller ikke er lige den bedste til det. Nej, det er jeg ikke. Altså, jeg tog selv Harry Maguire for mig. Ja, okay. Det er Anders. Ja, altså... Lige special og skriv ned i kommentarfeltet. Real Madrid eller Liverpool lige nu. Og jeg ved, det er selvfølgelig Real Madrid. Vi ses.